Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Kangaroos. Her vil fat i en super fin lille pigesko, en kondisko, lavet i sort med pink detaljer på. Glimmeret her er faktisk også lidt pink i det, hvis man lige kan ane det her. Den er lavet på en lidt smallere læs, så den passer bedst til en normal og en lidt smallere fod. Velcro-rem her og elastiksnører lige til at hoppe i. Hemmelig lomme i pløsen, og så har den i sin hæl, når man går, at den blinker hernede under. Bløde, fleksible gummisåler under forfoden. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.